Velkommen til Frederikshavn Kollegium her i Frederikshavn. Vi skal op og have interviewet et par unge fyre, der går på HF Søfart i Frederikshavn. Sjovt nok. Og den ene går på nautisk linje, og den anden går på en maskinteknisk linje. Men skal vi ikke bare se at komme op til dem? Så er vi sgu inde på kollegium. Så er det kun trapperne, der gælder. Vi ses deroppe. Nu skal vi have et døren og få interviewet Dimsen derinde. Så kan vi prøve at se, om han svarer. Hej. Vil du komme ind? Ja. Okay, tak. Hej og velkommen igen. Jeg sidder her med to HF Søfartere, Mark Falkenskjern fra Dragør og Benjamin Iglesias fra Herlev. Og Benjamin. Ja. Du er jo på den maskintekniske linje på Søfart. Ja, lige præcis. Ja. Vil du ikke godt fortælle lidt om det? Jo, vi har jo den maskintekniske, og der er jo 2 underkategorier til det. Mm-hmm. Vi har en maskinteknisk. Og det har lige, hvad hedder den egentlig? nej, Mark, køb. Okay. Vi har en maskinteknisk og en ingeniørlinje, hvor ingeniørlinjen, der er det på højere niveau og så videre, så du kan komme ind på en ingeniørlinje ting. Hvad for noget sådan højere niveau? Er det nogle bestemte fag, eller bare Ja, sådan det er alting? lige præcis for kravet at komme videre ind på universitetet til at læse det. Og den anden er så orienteret mod at blive maskinmester, hvor du så også får noget merit på uddannelse. Okay. Ja. Og hvad er det så helt præcis, man kan blive sådan bagefter, når man har en maskinteknisk linje? Altså det drager sig mod at blive først og fremmest maskinmester eller ingeniør. Eller så komme ud og arbejde offshore på boreplatformer og så videre. Så alt det, der ligger nede i en motor. Hvad var grunden til, at du gerne ville på HF Søfart? Det startede ud, som jeg havde et ønske med at komme ud og sejle. Ja, og så er det så udviklet sig derfra. Jeg var ikke helt sikker på, om jeg ville på den nautiske eller maskintekniske, men jeg blev så drejet af det. Okay. Ja. Og Mark? Hej. Hej. Du går så på den anden linje, den nautiske. Ja. Ja. Hvad går den ud på? Den er jo så ikke koncentreret på at blive rundt i et maskinrum og få kridset fingre. Det er gået ud på, at vi skal være en styrmand, lære at styre skibet. Der har vi så også nogle subkategorier, som sige. Noget offshore, som er at sejle, hvor man sejler rundt i 7 have og styrer skib og sådan noget ting. Og så er der shipping, som mere går ud på lidt mere kedeligt ting, kontorarbejde og sådan noget. Få skibene fra punkt A til punkt B og finde ud af, hvilke ting der skal være på hvilke skib og sådan noget ting, og udregne brændstof og sådan. Ja. Og det er jo i lang sigt gået på at blive styrmand, og så senere kaptajn forhåbentlig. Så ja. Er det sådan hovedsageligt bare styrmand eller kaptajn, eller noget af den stil der, eller er det bare, eller hvor en decideret altså kan uddanne sig til flere ting bagefter? Det er ret specifikt til styrmand, fordi når man så har fået sin uddannelse, og så taget noget sejltid, som man er blevet befarens skibsassistent, så skal man så på professionsbachelor, universitetsgrad, som er ret meget specifikt styrmandslinje, der er i Skagen. Okay. Hvad er det for noget, der er på Skagen? Det er en styrmandsskole, altså en navigationsskole. Okay. Og du havde jo lidt af en fortid i forhold til Benjamin havde. Du var rundt på lidt forskellige uddannelser for at komme på HF Søfart. Hvad var det så, der valgte, at lige netop det var HF Søfart, du så gerne ville? Jo, sejle.
så kunne originalt var det bare fordi jeg skulle finde på noget at lave, og så var planen bare at tage tur på skoleskib i Danmark. Så overtalte folkene her på Martek mig til at hoppe på HF Søfart, og så tage skoleskibet igennem der. Så du kom jo også lidt sent ind i forhold til år. Du kom først ind efter efterårsferien. Ja, jeg kom ind i oktober. Var det så også et rigtig godt fællesskab, der var i klassen der, følte du? Ja, de var meget åbne og velkomne i forhold til de der STX og på Djævlø. Det kan jo være nu. Ja, Jamen så er det jo en god ting. og det er fest og druk hele vejen. Så der er ikke noget seriøsitet i uddannelsen eller noget, det er bare drukfest og party all the time. Halvt om halvt. Hvad hælder så mest over til? Vi skal vel nok sige Uddannelse. Der er aldrig nogen, der dukker op i klassen på en fredag med solbriller, fordi de har simpelthen så blodsprængte øjne, takket være alkohol. Okay. Vi sælger det. Overhovedet ikke. Ja. Og hvis nu at det er, at I finder ud af her nogle gange, I har taget uddannelsen færdig. Det er travlt at starte med dig, Benjamin, for I ikke skal svare i munden på hinanden. Så hvad overvejer du så måske ellers at kunne blive som sådan en ting, B-plan? Altså, vi har jo en HF med den ubefarne skibsassistensuddannelse, vi får. Men jeg har nu ikke fundet noget andet alternativ. Jeg tænker stadig på at blive maskinmester. Jeg tror, det er det, vi griber. Det er også rigtig praktisk noget at kunne jo. Ja, bestemt. Man kan jo en masse ting lige pludselig. Man kan ganske også reparere biler og alt muligt. Ja, det hælder lidt derovre til en mekanikuddannelse og alt muligt andet jo. Så. Det, hvad kan 1000 hestekræfter. Okay, hvad med dig, Mark? Teknisk set er styrmand min plan B. Min forhåbentlige plan er færdig her, at kunne komme ind i søværnet. Så der er jo nogle ting i tasken allerede, som gør, at jeg har mulighed for det. Ja. Og det er så hovedplanen. Men i realiteten er det vel plan B. Så det styrmand. Okay. Jeg siger mange tak til jer for det. Og nu må jeg gerne vinke til kameraet, fordi det synes jeg lige, der har ret til efter, for så sidder derovre og har lidt kedeligt. Og mange tak for i aften, og eller eftermiddag er det vel egentlig. Og ja, vi ses bagefter, så kan I stille nogle spørgsmål, hvis I er lidt mere i tvivl, så skal jeg nok forklare videre om det. Hej. God vind. Hej der. Kan du se, hvad vi nåede til? Seriøsitetsniveau. Bestemt. Hej. Vi optager du. Så vi går på HF Søfart.